glas fedt. Det er rent fedt. Nej, baggot. Men hvorfor er det mig? Fordi du er kokken. Fordi du er tykkest. Fordi der er lige det med shotgun. Fordi man ikke kan se forskel. Man kan se fedt nederst. Eller smagen nederst. Det er kraft. Det er smagen. Ja, det er fedt. Go! Så må du bruge en kæmpe sådan. 1, 2, 3, nu! Var det nødvendigvis? Eller altså... Ja! Ej! Jeg er ikke færdig. Det er for at opveje. Det er dejligt! Nu er du 100% fri! Altså, det er sjovt, vi fik noget i Spanien, som smagte dårligere end det her. Det er sjovt. Den aften, vi ikke var med, vi startede, hvor vi fik det der sjovt, hvor vi gør det her. Ja. Altså, det ligger faktisk hele vejen ned igen. Så jeg kan godt ikke mærke, at jeg er sådan lidt sur hele vejen ned i Det var smart. Det kom mod sure opstød. Vi